mange af timerne er det sådan, at de ikke rigtig går op i, om man afleverer den eller ej. Det forstyrrer ikke. Så jeg synes, det er lidt nederen. Her på Aabenraa Statsskole har vi lige fået indført telefonskab efter sommerferien. Vi vil gerne finde ud af, hvilken indflydelse det har haft på koncentrationen i undervisningen. Aabenraa Statsskole er ikke det eneste gymnasie i Danmark, der har begyndt at indføre nye telefonregler. Der er flere og flere gymnasier, hvor eleverne skal aflevere deres telefoner i timerne. Vi har spurgt rektoren, hvorfor der er blevet indført telefonskab. Det gjorde vi, fordi at vi oplevede elever, der havde lidt for svært ved at lade dem ligge i tasken. Og det forstyrrede alt for meget, og eleverne lærte for lidt. Så har vi også snakket med nogle af lærerne og spurgt, om de har kunne mærke en forskel. Helt klart. Der er meget stor forskel mellem koncentrationsevnen, både når eleverne har mobilen eller ikke har den. Ikke nødvendigvis i forhold til deltagelse, men jeg bilder mig selv ind, at der har været en koncentration blandt eleverne, ja. Og så har vi også spurgt eleverne, om de kan mærke en forskel på undervisningen, efter vi har fået telefonskabene. Ja, det kan jeg. Jeg holder meget mere fokus, og jeg laver mere, og så får man også bedre karakterer. Mange af timerne er det sådan, at de ikke rigtig går op i, om man afleverer den eller ej, så egentlig kan ikke mærke en forskel overhovedet. Hvad synes I om, at telefonerne bliver taget i undervisningen? For mig er det ret ligegyldigt. Det forstyrrer ikke. Derudover har vi snakket med en studievejleder, om der er kommet nogle klager over de nye regler. Rigtig overrasket. Jeg troede, at det ville medføre sådan rigtig mange protester fra elevernes side, især fra 3.G'ernes side, men jeg synes, der har været helt vildt stille omkring det. Og så nu der er vi på vej mod det tyske gymnasie, fordi de har altså ikke en telefonregel. Vi får jo videre vores lærere, de må ikke se telefonen, de må ikke høre telefonen. Så også hvis vi ikke sådan har et sted, hvor vi skal lægge vores telefoner. Så altså, de forstyrrer ikke mig, fordi jeg pakker altid min i min taske. Og det synes jeg ikke, det gør ved nogle andre. Selvom at 56% af eleverne har svaret, at de faktisk kan mærke en forskel efter reglen er blevet indført, så vil 87% af eleverne på Aabenraa Statsskole alligevel afskaffe reglen, hvis de selv kunne bestemme. Så hvad synes du om telefonskabene?